I tryk L, så kommer ind i menuen, altså under wagons. Ja. Så vælger man bare der. Okay. Så når du skal have den væk, så går du ind igen, og så kan du så sige, den skal disappear. Og så kan du kalde din egen hest til dig. Ja, okay, på den måde. Okay, min hest, den er kun på horse bonding level 1, det vil sige stamina, og livet det laveste på den som muligt, ikke? Jeg har altså næsten reddet ned fra Madame Nassar helt op til et sted, hvor man kan fange fisk, som ligger rimelig langt væk. Ser ud til, at den faktisk drejer sindssygt skarpt, den her tørkast. Efter at trælse den vogn, der er, du kan ikke kalde den til dig ellers. Nej, det er så blevet så godt for sig. Men jeg kan så forestille mig, at den race, jeg ser, at den er garanteret ikke særlig god i at ride på, når man er i nærheden af kamp eller sådan noget. Nej, den er kun god til at stikke af med. Ja. Okay, here we go. Here we go. Turn left. Det skal vi nok. Ready to turn left. Turn left. Yes. It's all over now. It's all over now. Yes. Save me. Okay, glow. Turn right. Get ready to turn left. Get ready to turn left. Ja. Nu skal du slappe af, Dan. Du skal slappe af nu, dame. Turn right. Yes, hvis der ikke kommer nogen. Get ready to turn left. Turn left. Yeah. Get ready to turn right. Turn right.
Turn right. Go straight on. Yes. Keep right, and then exit right. Exit right. Go straight on. Go straight on.
Go straight on. Yes. Exit right. Det er bare i orden, du. Ja. Vi ses bare, du. Exit right. Ja. Ja. Turn right. Bare i orden, du.
Keep right, and then turn right. Turn right. Go straight on. Go straight up. Keep left, and then turn left. Turn left. Keep left, and then continue straight on. Go straight on. Keep right, and then exit right. Exit right.
keep right, and then continue straight on. Go straight on. Go straight on. Go straight on. Ja, sådan får man 3-stjernet perfekte fisk. Hvor var den det? Fem med bue og pil. Jo. Jeg fisker med bue og pil nu. Det er de 3-stjernet, de fisk jeg får. Ja, jeg kan samle pilen op igen. Jeg synes, det er en god deal. Jeg mener, at de sælger for mere, når de 3-stjerner, gør de ikke? Desværre ved at fiske med bugebil, det er bare, at man kan ikke se fiskene i vandet. Med det der thunders vision.
1,87 kilo. Ja, så er du ikke så langt fra at slå mig. Jeg tror, den største, jeg fangede i dag, det har været 2,1. Jeg har stjålet en båd. Hvorfor var det? Jeg har stjålet en robåd. Så er det ærgerligt ikke i dag, der er der daglig, hvor man skal sidde i en båd eller sådan. Jamen han kom sejlende forbi, hvor jeg stod og fisket. Han var i vejen. Men så kan du faktisk sejle ud på havet og fiske, hvis du vil. Du kan jo stå i båden. Get ready to man... turn right. Du drukner. Det kan man jo bare. Hvad lavede du? Det ved jeg ikke, jeg rodede, så hoppede han af, og så turn right. Ja. Det ved jeg ikke, det gør han ikke kunne ro med, fordi han stabede mig. Ja, det sker altså ikke, tror jeg. Nok, jeg kan godt lide den her måde, jeg får gået rundt. Jeg går rundt lige med vandet til op til knæene og min bue, og skyder fiskene. Hej Rikstrup, velkommen til. Og vi bare her vej hen, og hvad har du med? Jamen, vi er på vej til Venatje. Hey, Christian. Og vi har 16 tons frugt med. Det er det værd, hvis man kan få en 3-stjerne, så vil det være at skræmme 6 andre ind og væk. Skal også lige vise det på kort. Hvor er vi på vej henad? Jeg har kørt hernede fra Flagstaff af. Så skal vi hele vejen herop til. Så der er lidt stykke vej nu. Gider det godt stoppe med at regne? Jeg kan ikke se en skid i vandet. De der crickets er faktisk gode fisk. Ja. Ja, det er lang vej, du. Vi
Lige nu prøver jeg at jage fisk i vandet, men det er sindssygt svært at se dem på grund af regn. Så længe det regner, så kan jeg ikke se noget i vandet overhovedet ordentligt. Det er bare ikke for, at man resetter sit hjul, så den ikke ruller så hurtigt. Jamen, det trykker på F for at skrue ned for farten på den igen. R det for op for farten, og F det ned for farten. Hey, kom tilbage. Jeg har skudt en fisk, kom tilbage. Det er det eneste, der er problemet her, hvor jeg står i sådan en river. Hvor vandet det bare, der er strøm i. Lige snart jeg skyder en fisk, begynder man bare at ryge med vandet. Hvad så, Rikstrup? Har man haft en god søndag? Ja. Hvis jeg går til to våben på ryggen med en fiskestang i hånden, så går det. Okay, man kan ikke sidde i vandet og prøve at skyde med en buerbil. Det er fandme svært der. Christian er igen. Hey, det stopper med regn, nu kan jeg rent faktisk se, hvad jeg laver. Jeg kan lige, at jeg fisker, så har jeg fået 2-3 stjerner ind og på dig. Ja, det er ikke noget. Og så hvad laver det der dårlige der? Er det virkelig gerne dø? Jeg ved den om bare. Så er der et dårlige, der nærmest prøver at stikke, løbe ned og stikke mig ned. Den løber så tæt på mig, at jeg lige kunne skyde den i nark. Så mens jeg fisker, så har jeg fanget mig 2 ænder og et dårdyr nu. Dårdyr så kun 1 stjerne. Men jeg har ikke bevæget den. Dårdyr, det kom på stærtalt over mindre end en meter væk fra røven af min hest for at krydse vandet, hvor jeg stod. Fiskene henne. Det er svært at stå og skyde ned i vandet, fordi vandet det laver det der blod. Keep right. Det tror jeg bare flyttet med 10 meter, nu kommer du. Nå, du er i bil? Okay. Keep left, and then turn left.
Det var fandme sødt, den fisk der. Den svømmer op på land og brugte kraft, så sødt der ligger sammen. Turn left. Jeg har fundet ud af, når fisken den plasker helt vildt, så skal man holde op med at hælde. Ja, ja, det er der, man kæmper imod. Nå, det er fordi, jeg synes, den er federe. Larmer også rigtig meget. Jeg synes, den er meget fed. En international. Lone Star. Skal jeg så ikke have JLN-farve? Jo jo, det er JLN-farve. Den her, det er den gamle farve. Vi havde før Anders har lavet dem til brun. Det havde jeg gjort, ja. Prøvehuller. Hej Basse, hvad så? Hvad så, hvad så? Stor fisk med bue og pil. Så er de jo ligeglade med sådan noget. Jamen, det her, de står som værende enemies. Jeg tror, det er fordi, der er en spiller, der er løbet forbi, ikke så langt væk fra. Det er noget, der hedder en af de der ambush der. Fordi det står jo et sted, hvor det... Der burde ikke være folk her, hvor jeg står. Den eneste ulempe er, det eneste, jeg har at forsvare mig med, det er en bue og en pige. Jeg blev faktisk også holdt ind, da der levede moonshine, men jeg valgte at køre igennem. Den eneste, jeg havde, det var min vermin rifle, og så den der rolling-blok. Det er lidt svært, at vi kommer på klodshold, så det var bare fuld fart fra mig. Ej, den eneste grund til, at jeg ikke kan bruge mine pistoler. Condition på den ene pistol, den er helt nede på en bar, på den anden to bar. De er helt nede i bunden af mine pistoler, fordi jeg står i vandet. Og fisken er burde blive. Men jeg sad og så en YouTube-video, at lige meget hvor du står og fisker, ikke? Hvis du render hen til et sted, hvor du vil fiske, hvis ikke der er nogen fisk til at starte med, så kan du bare lige vente et par minutter. Ja, det kommer. Ja. Men jeg synes, det er utroligt, her hvor jeg står, der ikke er kommet en eneste stor fisk endnu. Her hvor jeg står, det skulle ellers være sådan et sted, hvor der kunne komme fisk. Så stod helt stor fisk. Hvad er du oppe med en sø her? Nej, jeg er ved en eller anden river. Okay, jeg kunne ikke dybe mig. Jeg havde en dynamitpil, så skød jeg lige afsted og nakkede 5 ender på en gang. Med 6 ender på en gang. Det må man kalde det være effektiv hunting, ikke? De så godt nok kun én stjerne alle sammen, men jeg skal også bare have fjerne og noget kød fra dem.
Dag? No, man. Nå ja, det er Basse Dag, vi når. Ligger bare 6 døde ender i vandkanten her. Fik. Man kan da ikke donere fisk til ham, Chris. Nej, fisk, det er, dem sælger du nede ved slagteren. For penge. Ja, kun et skin. Men du kan også bruge det ned for at få fiskekød og lave mad med. Nå, tak. Hvis du holder B nede, så kan du gå ind under. Jeg kan godt nærme det. Det er noget B, og så er det... materialer. Så kan du bruge den, og så kan du få et eller andet stykke kød ud af det. Get ready to turn left. Turn left. Jeg står 15 grader, og jeg står midt i vandet. Turn right, and then continue straight on. Go straight on, and then turn right. Og mås, rolig nu. Turn right. De der fisk herfra, de giver dig en dollarstykke. Ja, men jeg mener, de dårligste fisk, man kan fange, de giver en dollarstykke. Nej, ja, den dårlige til at fange som bluegill, den giver 0,5. Fisk er steelhead trout, 2,5 på fisk. Nå, det er dem, jeg står ja, her med gurubi, hvor de er tre, så de bliver 3 stjerner. Så er der en largemouth bass, den giver 2 dollar. Ja, det er den, du får op fra den sø, hvor vi stod og fiskede i går. Det giver da egentlig godt, de fisk der. Ja, men du kan få nogle fisk, der giver endnu mere. Det er de der, du ligger bag på hesten. Nå, er de store? Ja. Og da, så fik han også lige 5-4. Der var jeg eddermame heldig at nå at skyde en fisk, inden den strandede sig selv på land. Hvis en fisk svømmer op på land, så ryger den fra 3 stjerner ned til 1 stjerne lige med det samme. Men jo tættere den kommer på land, desto langsomt begynder den også at bevæge sig, så ved du det. Nå, lommen med den der rockbass. Så tager vi også lidt af rockbassen.
nogen, der laver ballade her, det er ikke nogen, der kan skyde ind. Det er træls med det moonshine, man ikke kan sætte dem til at lave det, inden man leverer. Det er rigtigt. Fordi man kunne godt sætte ham i gang, så bare leverer. Ah. Men så skal du tilbage. Jeg fik lige en level for at stå og skyde fisk. Fordi den sagde ambush clear. Okay. En ambush af fisk, eller hvad? Nej, men der var en spiller, dem der jeg snakkede om, der angreb mig. Der skød jeg 4-5 personer, så ignorerede jeg dem, og så gik jeg tilbage til at fiske. Så der var bare den spiller, der løb forbi, der lige skudt de sidste personer der, så jeg har fået XP'en for det. Sikkert, så der kommer flere fisk her, når jeg... Så jo længere man kommer højere op i level og alt det der, jo flere daily kan man lave. Ja, ja. Ja, hvis man kommer level 10 med Collector, Moonshine, Bounty og Trader, så kan man lave alle dailies, når der er. Get ready to turn left. Og der er man snart skal til at lave nogle bounties, bare for at få den op i level. Turn left. Ja, den der store muskuløse hest, jeg har der, det er den level 20 en, du får. Ja, du køber for level 20 bounty. Og så dansker. Keep right and then exit right. Exit right. Turn right. Og sådan der daily med at skyde en panda, den kan godt blive lidt bøvlet. Jeg skal først lige finde en panda. Ja. Get ready to turn right. Der er også kuga, jo. Den skal man prøve ikke tage fejl. Nej. Ej, men panda og kuga, de er desværre ikke det samme sted, jo. Turn left. Nej, det er det. Ja, det er jo sådan set det samme. Den ene, den erstatter bare den anden i det område. Ja, panda er bare sort. Ja, pandaen, den er som regel inde i skovområdet. Kan du vide, at det egentlig giver mest, om det er en panda eller en kuga? Det ved jeg ikke. Det er, hvad det giver det samme. Get ready to turn right. Må jeg gøre så, hvad du mener med, at der er skudt ned i Blackwater? Jeg er lige kommet ned i Blackwater. Jeg har lige taget sådan en mission turn for en der moonshiner dag. Ja. Hvad var det for en bootlegger eller story? Jeg tog en bootlegger. Det gør bare, at det bliver billigere for dig at lave. Det var nemlig det, jeg tænkte.
Yes. Still have den der på. Chain pick. $1 stykket. Så. Dem har jeg 4 af. Rock bass, $1 stykket. Dem har jeg 10 af. Så det er allerede $14 bare på de fisk, jeg havde der. Ja, man kan faktisk tjene rimelig godt på den. 4,5, der er det 18,5. 29,5 nu er jeg oppe på at tjene på fisk. 30 dollars har jeg tjent på fisken og videre. Og jeg er stadig ikke sådan en deal for troutene. Dem kan jeg sælge på 27,5. Ja, rimelig godt. Og dem har jeg kun 11 af. Men der var virkelig stor forskel lige hvad der, hvad hedder det, dem du kunne sælge. Du kunne få fisk, der var poor, good, perfect også. Jeg skulle clear det der low block der. Så er jeg på vej derned, og nu skriver han så mission den over. Ja, så er det fordi, der er en anden en, der har skudt det hele og noget. Ja, det var det. Ja, det var. Ej, der er nogle spillere, de kan sagtens, hvis de løber derned af, så kan de se det der, så kan de sagtens skudte det. Ja, jamen, det ved jeg godt. Du har så bare været både heldig og uheldig ved det. Men så får du ikke alle penge. Får du ikke XP'en eller lootet for det? Jeg fik XP for det. Jamen, du får ikke XP'en for at skyde dem og loot dem op der. Og terrorister. Ja, det kan vi godt blive enige om. Så siger hun bare, sounds like that last job went well, well done, ah. Ja, det gik så godt, du slet ikke behøver at rende noget. Men jeg ved også, når vi andre vi er ramt på sådan en rope, og vi skyder dem der, så det giver det samme. Ja. Jeg skød lige dårdyr, så det eneste du ser, det er bare det der, at den lige smæk hovedet ned i jorden, og så skrider den bare hen over jorden. Der er en stadig 3-stjerne. Jeg smider mine stjerner dårdyr væk fra en 3-stjerne i stedet. Bare ikke så dårlig en bytthandel. Den der var S-stjerne, den har endda også et gevir. Den har, jo, den har et gevir, så når jeg skinner den, så får jeg også geviret. Ja, så får du hårdt. Ja. Og den anden, ja, den 3-stjerne, jeg fangede, den har ikke noget gevir. Vil man mene, man kan crafte et eller andet med det horn, alt det der? Ej, horn, det er bare for sig. Jeg ved, du bruger fjerde til at kvælge pilen. Jeg vil godt have noget hurtigt til noget også. Det vil give mening, hvis man vil lave et eller andet form for pile med dem. Hva? Er det Rikstrup, der har fået motorsammenbrud? Lad os lige se en gang. Er det Rikstrup? Rikstrup, altså jeg har sagt det til dig, altså. Jeg kunne forestille mig den bedste måde, jeg ikke kugles på. Eller hvad er der med den motor?
Hvordan ser god ud? Jamen, så vidt jeg forstod, jeg hørte... Det klarer du lige, Rækstrup, ikke også? Skal du beskrive? Ja, ja, ja. Det har du styr på. Hey, dog. Jamen, der skulle vist også være sådan en rimelig peber at prøve. Rækstrup, altså. Jamen, altså. Ej, det var jo lidt, den ikke var blå. Ja, det var godt, det er det. Ja. Ej, det er rigtigt, det var en Skoda, ja. Det var ikke nogen Hyundai. Det må vi se, om vi kan finde. Hyundai. 10i. Jeg tror ikke dyrene her, hvor jeg kan lide Chris, man spiller. Han spiller på sin harmonika, og jeg kan bare høre en ud, eller et dyr, der bare står og hyler i baggrunden. Ja. Turn left. Oh no, no, no. Lad os se på mappet, hvor langt der er igen. Ja. Og der er meget langt. Det er en pil der. En små gamepil. Så en pil frem, kunne der lande over dem. Det var det.
Og skal vi op i bjergene nu? Kan du komme med derfra, Rikstrup? Du skal ikke op og flyve nu. Ikke så langt væk fra mig og bare brøler. Så kan jeg se, hvor du kører. Ja, det er rigtig rigtigt. Jamen, det var på sådan en afstand, den vil ikke angribe dig, men den står bare brøler. Du er en værre sniger, Nato. Det er også grunden til, at jeg opdagede den. Værre sniger. Nej, Kasper, du har fået en revolver, du egentlig ikke har bedt om. Ikke hvad jeg ved. Ikke hvad jeg sagde. Nej, fordi jeg fik lige lagt mærke til nu, at jeg render rundt med to handpistoler og så en revolver. Revolveren, den her er fra start, ja. Jamen, den revolver her. Går ind og kigger på shop. Står der ikke, jeg ejer den. Det er ikke den der begynder revolver nærmest. Den revolver, du har, det er den der Cattleman. Den her, jeg så, jeg havde, du den der Scorpion. Jeg har ikke købt den eller noget. Jamen, de har jo delt den. Ja, der er en del, der er blevet delt ud. Keep right, and then turn right. Ja, bare gå, gå, gå. Turn right. Ja. Den må du være, når du kan flyve op i luften. Og holde øje med alle ting. Hvordan er den kollektor på den, der skulle være? Go straight on. Ja, jeg skal nok, dame. Hun skiller mig ud hele tiden. Go straight on. Ja. Hun er en værre en. Det er hun. Keep left, and then turn left. Okay. Turn left. Ja. Så slapper du af, dame. Jeg skal nok dreje til venstre, når jeg skal. Ses inde på farmbold. Ja, det er bare i orden, Rikstrup. Tak fordi du kiggede forbi. Og kom ind lige tilbage, hvis du får lyst.
Hej, Mathias, velkommen til. Jo, tak skal du have. De der revenue agents, de rammer dig rimelig godt. Hvad for nogen? De der revenue agents. Åh, ja, de slår pænt hårdt. Der skal alligevel en del til at slå dem ned. De er også de eneste, jeg har set, der faktisk godt nogle gange kan overleve et skud fra en rolling flag. Get ready to turn left. Turn left. Get ready to turn right. Turn right. Never mind. I'll find a new route. Ah, tak. Ja, så står der sådan en mini-Egon der, så bliver der bare lige slagtet.
Jeg er oppe. Men nu løber jeg snart tør for skud, det er faktisk noget bedst. Fanden gør du løbe tør for skud? For jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har været hjemme. Red nu for helvede din hest, i stedet for at blive ved med at stå og prøve at gå bagud efter ulve. Tre ulve, der jagter min hest, så bliver min hest ved at stå og prøve at rende bagud til dem.
Keep left, and then turn left. Turn left. Oh, Valentine. Keep right, and then exit right. Exit right. Recomputing. Keep left. Oh, to Emerald Station, sound bad, I got the one. Oh my god, the man is some I'll do doing it I in hand. Og så skal jeg slagte dem. Man bliver bare ikke, der hedder det. Man bliver ikke fjendtlig med folk derovre, selvom man slagter alle dyrene i indhegning. Så det er der ikke en, så du kan se, hvad du laver. Det var egentlig mærkeligt. Jamen, der er ikke en eneste NPC'er i nærheden, der ser, hvad du laver. Så det er faktisk ikke så dårlig en forretning. Hej Kasper, hvis du nogensinde ikke lige ved, hvor du skal, så tag til Emerald Station.
Der ligger bare det der kort på Emerald Station. Så jeg fik lige det, jeg kom derovre, så jeg bare hørte med sammen. Men der lyder. Jeg er altså ikke i tvivl med dig heller. Ah, det var så, nu har jeg et suit of Pentacle Tarot Cards. Det vil sige et helt sæt Tarot Cards igen. Kæft, den her hest, den store hest, den er fandme ligeglad, at der var et hegn. Den brager sig bare igennem hegnet. Min lejr, den er væk. Hvad? Lejr, den er væk. Nå. Det er et helt godt spørgsmål. Jeg kan altså ikke lige svare på, hvorfor din lejr bare lige pludselig væk. Jeg var inde og tage en moonshine mission. Nu er jeg så tilbage, så er det væk. Det virker mærkeligt. Hvor ligger den der Emerald Station? Den ligger til højre for Valentine og til venstre for Van Horn. Lige midt imellem, tror jeg. Åh, der ligger. Der var i hvert fald tarotkort nede på stationen. Jeg er Chris bare rejse i mig. Ja, han er blevet træt. Det gider ikke det her mere. Han er dårlig. Du kan ikke. Nu får jeg næsten lyst til en chokolade, bare fordi jeg samler en op. Jeg kan ikke se forskellen, medmindre man ikke render rundt med hat. Jeg har egentlig set en YouTube-video med, at de siger nemlig det der med at stå hat på, så kan du gøre. Ja, fordi hvis du har hat på, så kan du ikke se det. Du får nemlig dit hår til at slink. Okay. Okay, jeg har lige været inde i et hus og loot. Så kommer jeg ud, så står der kraftigt med en okse. Det er jo nærmere, mand. Er det dig, der er i nærheden af mig? Nej, jeg er Black Water. Jeg kommer ud af et hus. Ser en okse, der kommer løbende mod en. Jeg aner ikke, om den angriber, eller hvad fanden den lige ved. Så nu har jeg fået et okseskin bag på min hest. Næsten forestille dig, hvordan man reagerer. Du kommer ud af døren, går op til hesten, står der bare en fuldvoksen okse, der bare kommer løbende mod en. Så er man rundt til at skyde. Ja, jeg skød også. Lige snart jeg skød, så vendte den rundt. Jeg ved ikke, om okse de egentlig angriber en, nemlig. Nej, men du har bare ikke taget chancen. Nej, slet ikke, når den kommer sådan løbende mod hen mod en. Det er helt dødt her. Der er helt dødt inde på de her områder, hvor man farme dyr. Jeg ved ikke, om det er fordi, der ikke er nogen i området, der ikke er spawnet dyr. Men der er i hvert fald sådan en, hvor du kan sætte stjålne juveler hos os.
keep right, and then exit right. Exit right. Nu må faktisk, jeg skal lige se, hvad han sælger. Spændende midt. Ja tak. Det er nok. Ja tak. Turn right. Keep left, and then turn left. Turn left. Seriøst, har jeg ramt rundt med de der to i så lang tid, uden at have lært dem, når der var to? Der kører. Hvor er du hen? Det er Emerald Station, der ligger sådan. Den går ikke holder. Jeg kan ikke se dig. Er det din næste der, eller hvad er det? Der ligger sådan en lille landsby der. Nu bliver jeg ikke gjort en hest. Stil dem op ved siden af den. Sker der ikke en skid. Lige snart jeg højklikker. Klask. Hvis I selv bliver slået en ko i hel, der står en mand på siden af, så er han ligeglad. Det ved jeg ikke, man er. Hey Kasper, husk at kigge din recipes igennem, så du husker at lære dem. Ej, det skulle man så ikke. Hvem blev han red, ham der? Witness animal cruelty. Men er det, da du kom ned til Emerald, rendte du så ned i byen, eller væk fra byen? Jeg rendte ned i byen. Har du været ude og spille på et tidspunkt? Nej. Jeg synes bare ikke, jeg kan se dig. Jeg er nede i byen, der hvor ham der 15 er. Get ready to turn right. Turn right. De var åbenbart ikke på samme server, men... Jo, mærkeligt. Fordi jeg fik mulighed for at join dig. Det er mærkeligt. Ja, fordi jeg joinede dig tidligere, og du har ikke været ude, og jeg har heller ikke været ude. Ud af andet til ham, der findes. Det kan være, det er derfor, Kasper. Hvorfor? Det kan være, det er derfor, at din lejr, den er forsvundet. Det kan være, den har teleportet dig over på en anden server, jo. Det kan da godt. Det er bare sjovt, jeg ikke har mærket noget, når vi lige spiller. Jamen, jeg tænker på, vi begge to var på den samme server, men vi kunne ikke se hinanden. Emerald Ranch. Go straight on.
Ja, jeg skulle have over til MMA, så lige kom ind og røg over på den store. Ja, dyrene er her sgu, på den her. Eh? Go straight on. Hvad? Jo, jo. Jeg har bare fundet ud af, hvad fanden jeg gør med det der ko-forkind der. Det kan du aflevere hos Kit. Det skal jeg bare have ham op. Keep left, and then turn left. Turn left. Turn right. Here we are, safe and sound. Tak. Hvad er det, du? Jeg gider ikke den der. Gider ikke at bakke ind hele tiden. Hva? Jeg ved, som jeg får ham i vognen. Alle de her dyr, der er her, Kasper, de er tre stjerner. Og der er ingen, der siger noget som helst til, du gør. Jo, der var så en, der kom ridende igennem her, der gjorde, at jeg blev warned. Men der er ikke nogen sheriffer i den by her næsten, så... Jeg har blivet jagtet nogen, du skal bare... Ja, men der er sheriffer, men der er ikke særlig mange, der er. Så det tager noget tid, før de kommer også. Ah, så får jeg kraftigt med skinnet, det var ikke meningen. Stop nu med at skinne, far helvede, der kommer to sheriffer, tak. Ready to roll. Yes. Ready to roll. Hvor mange dyr kan man have i den der vogn der egentlig? Jeg ved ikke med skinner. Åh nej, men det er fordi de her får jo skyder dem sammen der oppe og smider dem bag i hele. Kom nu, gå nu ud af den dør der fra helvede i stedet. Turn left. Hvad er for, der stod den af? Det er faktisk pænt irriterende, at de her sheriffer kommer lige nu, fordi det får mig fuldstændig op, hvad for nogle dyr jeg har her. Go straight on. Yummy restaurant. Nice. Go straight on. Jeg tager dem bare med lasso. Nå, jeg skyder dem bare med bue og pil. Bue og pil lige i hovedet, så bliver de stadig 60 stjerner. Det var sådan... Ja, jeg forstår ikke, hvorfor de egentlig kommer efter os. Vi er bare slagter, og vi er ved at hente vores mad. Ja. På forretningen. Er det ikke det vilde vest? Jo. Der er jo ingen vagter eller noget. Der er ikke nogen, der siger noget til det. Det eneste, der var en, der sagde noget til, det var en, der kom ridende igennem. Det eneste var... Ja, der kommer mange. Det er ikke færdigt der, Kasper. Der er en, der gemmer sig bag din hestevogn.
gør han ikke mere. Jamen han stillede sig bag sin hestevogn, og jeg skulle til at bruge det der auto-aim, så hvis jeg bare gjorde ind i din hestevogn og skudde så. Hvad er chance for, at jeg var ved at nakke din hest, mand? Exit right. Og må jeg bare kalde til mig igen. Jeg kan ikke putte flere for i bag i min nu. Er det ikke cirka 5, du gør? And then turn right. Jeg ved ikke, hvor mange jeg lige har puttet i. Turn right. De tager mange folk herovre. Du looter bare. Jeg så bare, jeg kunne se ham bag fra din, så så jeg bare et fort, der kom flyvende op i luften og landede på din næste år. Ja, okay, men når du har fyldt helt op med dyrene, så kan du stadig putte skin i. Hvad er den herovre? Jeg når at skyde dem, inden de overhovedet kommer i nærheden af mig. Jeg kan se, at køerne de så ikke spawnet til gengæld. Hold da kæft, der kom der en helt her bagved. Kan I ikke lige vente med at skyde indtil jeg lige... Ah, det... Get ready to turn right. Hvor fanden trop det her? Turn right, and then turn left. Jeg vil gerne have min sheepskin med. Turn left. Finally, we are here. Finally, we are here. Har du ikke allerede maksimalt dyr? Det var ikke. Take the job. Nej, men de kæmper imod de får herovre, så skal du kæmpe de ærkasser. Når de fanger med landet, så er de bare stille. De ved ikke engang, hvor de kommer ud af det. De står bare stille i. Jeg kan se, at der er flere får her, end der plejer at være. Sidst jeg var her, der var der krise i den indhegning her. Der er ikke får tilbage i din indhegning, Kasper. Jeg kan lige se, hvad de har på sig. Nå, er de døde der? Hvad er der så får der? Hvor er der rigtig meget? Turn right. Get ready to turn left. Hvor han blev forret af? Turn left. Forret det stukket af. Keep right. Forret det prøver at stikke af, ikke? Let's find a new route. Hvad mener du, dame? What do you mean? And then turn left. Der er ikke nogen ny route. Jamen det der, det er så åndssvagt. Du turn står og skinner. Nej, du må ikke få lov at stoppe med at skinne. Du skal dø. Hvordan laver du herovre? Jeg laver ikke noget. Det er da dig, der gjorde, så jeg er efterlyst. Right. Nå. Jeg blev jordet, fordi at, jeg begyndte at skinne, så... Nej, du må ikke stoppe med at skinne, når der kommer en person, der vil slå dig ihjel. Du skal bare dø.
kæft. Nå, han vil ikke sætte mig på omvejen. Ja, jeg skulle til at sige, pas på med at stoppe op med dem. Nå, hvor ramte de jo. Okay, du var død, men han fortsatte med at stå og klo på dig, klar til at skyde dig. Hvordan var det egentlig, man så, hvad der var i vognen? Nå, det... Min tøj, så var der... Hvor er... Der kan være... 5 karkas. Jeg tror, jeg er god mod. Okay, man kan altid smide karkasen ud igen. Okay. Keep right. Var der kyllinger, Kasper sagde? Der er kyllinger derovre. Nå, den kan vi ikke. Den indhandling her, hvor der er kyllinger, kan der også være geder. Never mind. I'll find a new route. Ja. Hvad skal vi stikke den ind på så? Nå, det blev en stjerne af. Hvor siger den så? Men når den siger, at der kan være 5 karkasser i vognen, ikke? Er det lige meget, hvor store de så er? Jeg tror det faktisk. Så altså 5 kyllinger, det kunne faktisk være det samme som 5 bjørn. Det er måske. Time to hit the road. Det er en sheriff, ikke? Ah, for helvede. Jeg skulle se, hvad de hed. Det var ikke meningen, at jeg skulle i kamp med dem. Jeg kigger på dem for at lige se, hvad de... Jamen, det hedder en sheriff, eller hvad fanden det hed. Og så bliver man bare jagtet for hårdt af dem i stedet. Du har en hat der, den vil jeg faktisk gerne have. Jeg kan ikke få min lejr frem. I det der område dernede, eller? Ja, jeg tror jo bare ind på at flytte ham, men det sker ikke. Det virker mærkeligt. Crime reporter for looting. Ja, på grund af det, Kasper, så kan jeg stikke af nu, fordi nu er de efter dig. Så fordi du lootede, så blev de jaget de dig i stedet for mig nu? Ja. Nå, hvorfor ikke? Det er bare mig, der laver alt kæresten, og det er dig, der går ud over, fordi du lige tænker, du bare lige hurtigt skal have et par hånd med at få loot. Ja, jeg tænker, at han laver loot, der er det ikke lige tænkt noget. Gik ens hest så meget nedad? Din hest i hestevognen, gik den også meget nedad, eller? Ja, altså ikke, det er så gældt. Kan den også være så søjvede, mand? Nakkeskud, og så dør den ikke engang på stedet. Det er altså ikke fair, det der. Jeg skyder en oks, og så hører en sheriff, det er bare 1000 km væk, mand. Ej, det er ikke altid lige fair. Nej, min wanted, den var nede på D'et, næsten færdig. Men jeg vil sige, den der oks, den fik et nakkeskud, og det døde den egentlig ikke af.
Nu er jeg ikke wanted mere. Jeg har fået en $6 bounty på grund af det der inde i byen, mand. Ja. Jeg havde en på 13, der. Ja, når du er oppe over de 15, så kan du ikke lave bounty. Og der var det 15 cent til, som det var, jeg havde. Er du stadig inde i byen der? Nej, jeg kommer lige op fra stationen. Ja, ah, der er det. Jeg vil ikke... Nu er jeg kørt, man. Ja, men husk, du har... De fylder det samme som et karkas. Men jeg kan altså... Jeg skal lige prøve at se din hest. Jeg vil lige se, om der er forskel på vores hestevogn. Hvorfor kigger... Din hest, den kigger ikke lige så meget nedad, som min gør. Der er en hund. Åh, G! Jeg har fundet mig en G! Jeg skal komme sådan her med en G. Hørte du geden? Der er en anden spiller i byen også. Det er den oks, den der lige ved siden af dig. Det er ingen. Jo, han er en perfect oxhide. Ja, ja, der er både køer og oks i dag. Men husk, den fylder lige så meget som en kakke. Jeg ved egentlig ikke, hvad der er en ko, der er kommet ud af indhegningen, Kasper. Ja. Jeg ved egentlig ikke, hvad der giver bedst, om det er en okse, eller ko, okse, eller gede, eller sheep. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal lige... Den der. Den bedste charter. Den der. Der er lige smidt et dyr ud af min. Den var kun to. Der er en fedt gun på. Og har vi toget? Også der er mange trailere på. Oh shit. Ah, det er helt sagt, der. Op i undermunden. Ej, den her okse, den blev sgu to stjerner. Der var en af dem, der var to stjerner. Og så er det nok den, jeg dræbte. Jeg vil have en 3 stjerner, jeg gider ikke have en 2 stjerner. Keep left. Du er så altså, jeg har åbenbart kun to foran i en vogn. Udvikler mig. Der er det, fordi jeg bliver jagt, der skød af. Turn left. Der ligger en okse på skinnen, hvis der er. Så du ser den her. Keep left. Det er slagterhusene, der er her. Men nu skal vi slagte. Gør sådan her. Nu skal jeg nærmest den der også bare for at få kødet. Får man også... Nå ja, man får også horn fra den, det er jo ikke. Hallo. Nå. Det er jo rejst, tror jeg. Goddag. Jeg har ikke plads til mere, Kasper. Det har jeg nemlig heller ikke. Jeg har lige dræbt den sidste ko. Det er ikke ret meget lys, du har på, Bjørn. Jo. Nå ja, nu kan man se det nok. Hey, Kasper. Kald din hest til dig. Husk, det der bliver i hestevognen der, du har siddet på nu, det bliver der jo, selvom den forsvinder. Ja, det selvfølgelig ikke. Keep left. Hvordan fanden får man den egentlig væk, den her? Du går ind, så bare sammen med lyset, du kalder den frem, så bare dis. Jeg skal også bare lige ind og sige høj, så jeg smutter igen. Ja, det er bare i orden. Ja, vi laver ingen ulykke. Det her, det var... Hvad var det? Og de her to her, de er perfekte begge to.
Din hest kommer fra den ene side, min kommer fra den anden. Hvorfor ligger der en lampe på jorden, Kirsten? Hvordan er det, jeg har bag på den der? Nå, det der. Vent lige. Hvorfor helvede har min hest stadig skin på? Keep left. Nej, den havde... Keep left, and then turn left. And left and turn left. Hvorfor bag på min hest, hvem jeg havde dismisset den? Det ser helt dumt ud, hvor stor forskel der er på hesten. Hvor er den nærmeste slagt? Den er... Valentine. Der er ikke noget. Nej, der er også et fast travel her, vel? Ja, jeg skulle sige, man kan fast travel, eller man kan bare løbe, hvis man vil. Reroute noget som helst. Skal bare gøre, som jeg siger, Dan. Hvad med svært at vide der? Overlev denne gang. Hvor du går henad? Nå, jeg troede, du tog fast travel. Nu er du alligevel bare ved siden af den. Hvad? Ja, over ham. Åh, det er lige meget. Jeg ved, at det gør, fuck, der er mange dyr her. Hvad lader du? Det er noget af en last, vi har på. Til at have et billede af. Ellers så tror jeg, at Rejstrup ikke vi har kørt med det. Så siger han, jeg vil se billeder. Der. Ja, så er det bare der, så der. Valentin, har de ikke også en gård egentlig? Det tror jeg faktisk ikke. Sådan. Jeg kan vide, hvor mange dyr man kan have dem næste form, det er egentlig. Både med, man kan have 5 kakker, hvor mange skin man kan have. Er vi din, bag på din hest, der kan du have sindssygt mange skin, så. Ja. Jo, der er sgu sådan en lille gård. Keep left. Og der kan være chance for at være dyr at sætte ud. Jeg skal lige have tømme den næste. Kom on. Perfect cow skin. $2. Oops. Og så har du også alt det kød, du har fået fra foran og alt det, man kan sælge ved siden af, hvis man vil. Nå,
lidt i kæft. Ja da. Kommer du bare løbende, så skal jeg bare høre spanden, der venter alt. Forerne, de giver sgu da alligevel 3,5 stykker. Her gør de sådan dig smadret hele, bare for at komme ind og slå. Ja. $14 for de der får der. Ja, det er ikke nok. Beep. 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 Hvorfor der ikke bare kamera på de her ting? Nej, lad være med at gå fremad på baglæns også, min hest. Keep right, and then exit right. Exit right. Jo, så er der nogle dyr i farmen. Det er farmværk, der var herovre. Keep left. Er der ikke stødt herovre? Jeg skal lige have været betalt min bounce, som jeg tager den. Det lyder som god. Det er en auktionsgård, den her. Keep right, oh, and then exit right. Exit right. Keep right. Keep right. Jeg ved, om dyrene er tilbage derovre. Ja, den her, den er helt død. Jeg kan lige, der står to personer der og glor på, om de skal købe ingen ting. Hey, der er sgu dyr nu. Nej. Fuck, der er mange. Der er ét får. Men der er eddermame med mange personer. Det er jo i reaktion. Nå, lad os se, hvad det får der. Keep right. Jeg ved, om det er stresset noget, at man fanger dem, eller så. Ja, den vej der. Ja, rigtig. God for. Keep right, and then turn right. Skal jeg så få kigge bag dig? Turn right. Nu vil jeg gå tur med forret. Jeg skal lige have det væk fra tilskuerne. Jeg kan se, jeg har faktisk en SF-mission her. SF? Nå, det.
Der var en, der så, hvad jeg lavede herovre. Jeg var meget så langt væk. SF, det er en del af det der story mission. What? Ernst? Hold da kæft, det må man sige. Også lige om lidt, jo. Prøv at se, hvor mange døde høns, der bare ligger. Keep left, and then turn left. Turn left. Det var ikke en sheriff, jeg skulle døde. Så render du bare rundt og skinner. Ja da, man tog skide. Spansk. For helvede. Hvor mange? Så er der dråben. Læg jer. Honor level, den increase lige i står. Du står og rydder op efter det, jeg lavede. Sådan der, endelig stopper de lige med at komme på et øjeblik. Hva? Kom on. Ja. Når kun lige sige, de stopper med at komme på et øjeblik. Det var det for i dag, folkens. Så vi finder lige en host. Jeg har fået en Moonshike invite. Så bare... Jeg synes ikke, der er noget galt i det. Så er fjernet fra. Omhoved står vi. Frem til dig. Jeg prøver lige at se, om det her det blev fikset i øvrigt, at jeg nulstillede mit spil.